så vågnede vi ved, at der kom et kæmpe brag. Det hele, det rystede op i soveværelset. Gulvet og det hele, det gyngede. Og jeg tænker, så skete det. For vi har længe haft lærebiler kørende på den ene side, en vej, og så kom ned fra fabrikken af, og mange gange så er der ikke nogen af dem, der holder stille og bare kører ud. I har jeres soveværelse lige over det her hjørne. Ja. Hvad tænker I i forhold til at skal sove der i nat? Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Man kan blive ved med at høre det der brag, hvor hele soveværelset og gulvet og helt, altså man føler faktisk, at det var et jordskælv, der skete. Altså det var lige en. Jeg kommer ikke til at sove der, men vi er nødt til at flytte soveværelse, for det kan jeg ikke.